Ja, man, og i USA har General Motors altid stået som noget ganske særligt, noget ærkeamerikansk. Frihed, prærien og den amerikanske drøm samlet på 4 hjul. En drøm, der i dag fik et knæk, også selvom dem, der drømmer, holder til lidt uden for Fredericia. En Chevrolet Impala fra 1959. Det er dejligt at høre, at der er en maskine i. En Cadillac Coupé de Ville 1955. Svulstige former, og det er en god motorlyd, og så er det komfort. Og en Chevrolet Camaro fra 1974. Det er lyd, og så en stor bil, en stor flyder. Simpelthen. 3 biler fra General Motors fra dengang, hvor en bil ikke bare var en bil. Hver model har sin charme. Der er jo rigtig mange, der forbinder det med gamle dage og med 50'er, og der er rigtig mange 50'er film i tv, og folk er vokset op med lyden af nogle af de her biler. Konkurrencen fra Ford og Dodge var hård, men i årtier var General Motors intet mindre end verdens største bilfabrikant. Både en benzinsluger, og den er stor, og jamen det er fint det hele. Entusiasterne i Spinning Wheels American Car Club har alle sammen biler fra dengang General Motors var en god forretning og blandt andet havde egen fabrik i København. De er også alle sammen enige om, at det er længe siden, at amerikanerne lavede en rigtig lækker bil. Alligevel er betalingsstandsning i dag en dårlig nyhed. Det er jeg lidt ked af, fordi at, hvis det går hen og omstrukturerer, så betyder det, at vi ikke får den her type biler igen. General Motors, det har ikke kun været, at det var bilerne. Det har også været i de byer, hvor de byggede en fabrik. Der var det ligesom hele byen, som kom under deres vinger. Og der var ikke nogen, der manglede noget, hvis man var i General Motors-familien. Man håber da ikke, det er nære, der slutter, fordi man må håbe på, at der er andre, der tager over. Her lidt uden for Fredericia fortsætter drømmen i hvert fald, så længe de gamle hjul holder. Det er friheden, det er vind i håret, det er den amerikanske drøm. Men det er en drøm, der i dag fik et knæk.